Velkommen til TV Glad for Fugle. Min Nordstrand i Skagen. Her for enden af Batterivej strandede der i går en hvidnæse på 2,75 meter. Og dermed har Skagen igen besøg af en delfin. Det er jo en ret hyppig art i Skagerrak, men ikke set ret tit fra kysterne i Danmark. Hvidnæse ses cirka en gang om året i Skagen, men det kan også være døde dyr. Og den ligger så her lige for enden af Batterivej. Det er meget nemt at tage ud og se den. Der er højvandet på vej nu. Efter klokken 3 i dag tirsdag er det bedre at se den, eller i morgen, der skulle være lavvand hele dagen i forbindelse med østenvind. Og det var en hilsen fra Rolf fra Batterivej Skagen. Hej hej.